God aften, og velkommen til Natholdet. Mit navn er Anders Breinholt. I aften kigger vi nærmere på, hvorfor denne mand er så glad. Aftens medvært. Han er 40 år gammel og en af landets absolut dygtigste tv-værter. Som 11-årig der startede han Aarhus Børneradio. Som 27-årig startede han sit eget blad Raison. Og som 29-årig blev han vært på sit første tv-program på DR2. Siden da har han lavet et utal af tv-programmer. I øjeblikket der er han aktuel med Debatten og hans eget talkshow. Vi ses hos Clement. Aftens medvært er naturligvis Clement Kjersgaard. Sådan, den er her. God aften, Clement. Så lykkedes det. Ja. Ja. Velkommen. Ja, tak. Godt at se dem. Det er jo helt mærkeligt at komme ind, uden at der er applaus fra hundredvis af glade mennesker, vil jeg sige. Ikke? Ja, fordi at du er den mand i Danmark, der har haft flest tv-programmer med din egen titel, med dit eget navn, undskyld, i titlen. Herunder tal med Gud. Ja, præcis. Det var så også dit første program, Clement, ja, ikke? Ja, jo. Nogensinde. Der havde du ikke pondus nok, redaktionelt, nej, til at kunne sige, at det skal hedde Tal med Gud og Clement. Nej, det er rigtigt. Men det kunne det godt hedde. Ja. Og så er der publikum på de fleste af de programmer, du laver. Det er sandt, det er rigtigt. Ja. Vi har kun råd til at publikum om torsdagen. Jamen, sådan er det jo. Ja. Men altså, der er folkets kærlighed, min styrke, kan man sige, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Og Clement, hvad synes du om vores lille homage til dig, intromæssigt? Jeg synes, det er totalt passende. Jeg synes, det er, kan du mærke, det bygger spænding op, ikke? Ja, det gør ja, det nemlig. Ja, ja. Også fordi, nu vil vi selvfølgelig vise en intro fra dit klip, der hedder Vi ses, eller fra dit show, som hedder Vi ses hos Clement, ja, som sætter søndag aften på DR2. Ja. Og der har du for vane at starte programmet sådan her. Ja. Hvad fortæller det om dig, Clement, og hvad fortæller det seeren? Det er jo nærmest som sådan en rumrejse, kan du sige, ikke? Altså, det er gennem verdensrummet, verdensaltet, fordi tv er jo der, kan man sige, hvor tid og rum bliver opløst, ikke? Ja. Så du kan sige, det er ligesom, at vi befinder os i universet, og så rejser vi ind mod en planet, vi endnu ikke har besøgt. Også fordi, når man så den i søndag, som vi viste her, så tænker man, nej, nu bliver det spændende. Men så har vi kigget lidt, vi har faktisk researchet, så har vi kigget lidt tilbage på de foregående fem søndage. Ja. Og det har vi klippet sammen til en intro, så ser det sådan her ud. Må vi se gang. Det er en søndag. Samme gang igennem studiet, ja, og der kommer du så søndagen eftergående, ja, en lidt anden skjorte, ja, ja, papirerne stadigvæk i højre, ja, hånd. Her kommer du så uden papirer, ja, for kanten, en tredje skjorte, ja, og så igennem kontrolrummet. Altså det, man kan dokumentere, at vi faktisk laver det igen hver uge, ikke? Jo, faktisk. Så når de borgerlige partier insisterer på, at der er penge at spare i Danmarks Radio, så det er der ikke en krone at spare, fordi vi er nødt til at begynde forfra hver uge, ikke? Og er det en form for sådan en religiøs ting? Det der, den god tur. Det er det, de ser ud i DR. Clement kan ikke lave programmet, uden han laver foretager den gode tur. Jeg tror godt, vi kunne lave det uden, men jeg kan godt lide, når vi lever i den her æra, hvor det meste af det tv i gåseøjne folk ser, det sidder, de ser på sådan nogle gnidrede små 5x5 cm skærme op på deres iPhone. Ja, ja. Så er det meget rart, at vi ligesom understreger, at det er det rigtige fjernsyn. Vi har kameraer. Vi har et rigtigt studie. Vi har, i modsætning til visse andre, publikum. Så det er rigtigt tv, ikke? Ja. Kan man sige. Sådan, det er alt det tv handler om. Alt det tv handler om, ja. Clement, jeg har glædet mig meget til, at du skulle komme i dag. Og jeg vil sige, jeg håber. Du ved godt, at Natholdet er det eneste, jeg ser i fjernsynet. Ja, og det kan jeg forstå, og det er jeg meget, meget stolt over. Ja. At det eneste tv-program... Alle de andre programmer ser jeg kun gennem Natholdet. Før det er i Natholdet, har det ikke været på tv. Derfor er du den perfekte medvært. Og jeg ved, det her var ikke ironisk. Nej, I know. Og jeg ved det, Clement, og det er meget, meget stolt og bæret over, at det forholder sig sådan. Og det ved jeg, det har været sådan i en årrække nærmest. Ja. Og det er jeg absurd glad for. Og jeg håber og tror, at stemningen bliver lige så god, som den var i Vild med Dans forleden. Basketballspillerens Chris Christoffersens far, han hyggede sig i hvert fald. Ja. Og Louise. Hvis vi bare får det halvt så fedt, som han har, ikke? Så ved jeg, at det bliver en brillant aften. Det er nogenlunde det første, jeg nogensinde ser for Vild med Dans. Ja, det er rigtigt. Vi må godt se det igen. Nej, tak. Nå, det var fint. Okay. Det var rigtigt. Så går vi videre. Clement, nu ser jeg det også i introen. Du er en af de dygtigste tv-værter, og det er du, fordi du er dig selv. Og det har også kastet et hav af priser af. Jeg nævner bare et par stykker af dem. I 2011 udnævnt til den mest magtfulde journalist i Danmark af Fagbladet Journalisten. Ja. Berlingske Journalistpris i 2013. Ja. Og hvem andre end dig kunne vinde Kristi Radio- og Fjernseersforenings Rose i 2004? Ikke nogen. Nej. Derfor er du den perfekte til at tage os igennem tv-skolen. Ja. Ja.
Og Clemen Kjærsgaard, i det her lille indslag, skrædder i segment, der kigger vi jo på noget af det, man kan lære i tv-skolen. Og du skal tage os med på rejsen. Mm-hmm. Du skal forklare os, hvordan tingene foregår. Og hvis jeg siger introduktion af et godt program, hvad skal en introduktion sådan helt overordnet så bestå af? Jamen, introduktionen skal jo hen til det der kernespørgsmål, ikke? Hvor ligger hunden begravet? Hvad handler det her om? Mm. Så under udsendelsen skal det jo gerne være sådan, at du kan nå at glemme det, så det er ikke et godt program. Hvis du undervejs hele vejen kan se målet, så er der noget galt. Men du skal have det sat op i starten. Så hvis du i løbet af de første 10 sekunder eller de første 20 sekunder kan fortælle, det er det her, det handler om. Meget ofte, når vi står og laver starten på debatten for eksempel, så gør vi teksten kortere og kortere, og vi finder simplere og simplere måder at formulere emnet på. Ikke? Vi kan faktisk lige se et eksempel fra debatten. I dag på Folketingets talerstol skiftede Mette Frederiksen i spidsen for Socialdemokraterne pludselig holdning til dagpengene. Det er en stor nyhed. Spørgsmålet er, hvad sker der nu? Det er direkte fra DR-byen. Debatten. Det er spænding, Clement. Ja, og det program blev jo skiftet ud, fordi den dag her indtil kl. 12 om formiddagen hed programmet noget andet. Det havde andre gæster, det havde andet emne. Så sker det der, så skifter vi emne, så starter vi forfra. Så du kan sige, der tager vi seerne med ind i processen, kan man sige. Der var vi også den aften. Vi vidste kun, at hun havde sagt det der, og vi spørger, hvad sker der nu? Jeg vil så sige, for nogen smag, blandt andet vores, der går den lidt for hurtigt. Ja. Det går meget, meget hurtigt. Ja. Det er meget spændingsfyldt. Ja. Det er meget kameragang. Ja. Ja. Og så videre. Nu vil jeg bare give dig, og det kan du så lære lidt af i tv-skolen. Normalt ville det være dem, der sidder og ser på lige nu, der kunne lære noget, men nu er det måske dig. Og kom med. Jeg sige, den perfekte introduktion TV2-fri. Kunne se sådan her, det er tæt på. Den perfekte introduktion, sådan tempomæssigt TV2 Bornholm, kunne se sådan her ud. Vi begynder i det spæde morgengry her i Svinemosen. Vi skal på jagt efter bisonlort. Indholdet, det er bisonlort. Det er som sådan, som det er. Ja. Men den der helt rolige, prøv at se. Vi begynder i det spæde morgengry her i Svinemosen. Vi skal på jagt efter bisonlort. Meditativt. Det er mærkeligt. Det er fuldstændig rigtigt. Er det ikke smukt? Ja. En anden ting, som er vigtig for mange historier, faktisk alle historier i fjernsynet, det er det, der hedder research. Ja. Og når I laver debatten, som du siger, kl. 12 om formiddagen, så kan I smide alt det planlagt indhold ud for så at skifte spor, fordi der var en historie, der var vigtigere. Ja. Hvordan fanden gebærder man sig sådan rent researchmæssigt? Der skal jo læses op på så sindssygt meget stof og sindssygt meget tungt stof. Ja. Man skal ikke være bange for at læse noget, man ikke behøver. Hvis du ikke er bange for at sætte dig ind i ting, som du ikke kommer til at bruge, så ved du noget næste gang. Så det kan du hele tiden have i bagagen? Ja. Så det vil sige, at jeg tror, der er en tilbøjelighed til, at man en gang imellem, så den lidt i mediebranchen, venter til sidste øjeblik. Man venter til sidste øjeblik, og så siger, at jeg skal kun lave det, jeg har brug for, så sparer jeg tid. Ja. Men det betyder jo så, at du aldrig ved andet end præcis det, du har brug for til at løse den opgave, du står med nu. Så hvis du altså gider læse op, gider læse rundt, så har du en kæmpe viden at trække på, sådan at når så anledninger er der, så kan du ryge. Men det giver dig vel så også noget, sådan jeg igen har med bagagen, fordi at det værste, du står jo over for magthaverne i Danmark. Det er politikere, det er meningsdannere, det er erhvervsledere osv. Mm-hmm. Og de ville jo kunne rive dig rundt i managen, hvis du ikke var researchmæssigt ordentligt med. Ja. Og de håber vel også på en dag, de river gulvtæppet væk under dig, og det ikke er omvendt, ikke? Ja, jo. Er det nogensinde sket? Ikke, hvad jeg kan erindre. Er det nogensinde sket, spørger dig igen, Clemen Kjærsgaard. Har du nogensinde stået i en situation, hvor du researchmæssigt i interview har tænkt, fuck, nu er jeg bagud på point? Ikke, hvad jeg kan erindre. Nå, men der kan man jo gå ind på TV2's, det kan man ikke, på deres arkiv på appen, og så kan man jo gennemse alle debatten, programmerne. Så det har nogle af de tidligere seks års debatten. Nej, det har vi dog ikke. Men det siger du, det er simpelthen aldrig nogensinde sket? Ikke hvad jeg kan erindre. Men du, så er du den perfekte, fordi at så vil jeg høre, om du en dag kunne tænke dig at give vores venner, vores naboer, vores Godmorgen Danmark et lille kursus i research. Ja. Hvorfor kan du prøve at se her? Mm-hmm. Jens Kessler, hun er gæst her i Godmorgen Danmark lige lidt, for hun er aktuel med den her bog. Jeg tror, jeg vil slå ørerne ud lige nu og lytte med. Ja. For når man ser på Facebook, så har Lindsay Kessler jo altså rigtig, rigtig mange følgere. Hun er jo altså også bror til berømte Mikkel Kessler, og jeg kan byde velkommen til dig nu, Lindsay. Godmorgen og velkommen, Lindsay. Tak, jeg er søster. Nej. Det er ikke vigtigt. Det er en dårlig start på interview. Nej, det er rigtig dårlig start. Alt sejler her inde i Tivoli i Godmorgen Danmark-studiet, Clemen, ikke? Jo. Lad os lige starte med værtsmæssige ting. Hvem tager overlægget, og hvem gør ikke? Prøv at se her. Det er der, jeg tror, jeg vil slå ørerne ud lige nu og lytte med. Ja. For når man ser på Facebook... Ja, så det har man tænkt sig, kunne man godt tænke sig at sige, ikke? Jo.
Og så, hvad tænker du, når du ser det her tv-skolemæssigt? Ja, det er ikke helt. Det kan også være, der er en aftale med fotografen, der ikke har været på plads, ikke? Ja, det kan selvfølgelig godt være. Hvis fotografen havde ligget tættere på den mandlige vært, så havde det været mindre synligt, at der skete noget, der var forkert. Ja, det var hardt. Nå, men ting nummer to, det er jo så Ida Wohler, hun vælger simpelthen, jeg er ligeglad, jeg rejser mig op, jeg går foran kameraet, ikke bag kameraet. Og så er der selvfølgelig Morten Ankerdal, den stakkels mand, der researchmæssigt enten er helt sendt afsted, eller også bare er så rystet af situationen, så han kommer til at sige... Hunden, der er placeret midt i billedet? Og det er også mærkeligt. Det er også mærkeligt. Ja. Han er jo altså også bror til berømte Mikkel Kessler. Ja. Og så, altså man kan sige mange ting om Linse, men man er ikke i tvivl om, hun er kvinde. Eller det ved jeg. Altså, skal passe på, hvad jeg siger, for jeg ved, at Linse slår en probernæve. Jeg har mødt hende i virkeligheden, så man, der skal man holde lidt igen. Research. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. De tre vigtigste ting. En anden ting, som er virkelig vigtig, som du også besidder, Clemen, det er coolness. Ja. Og jeg ved ikke, om du kan klare den billige smir. Det ved jeg, du kan. Billige smir er den bedste smir, kan man sige. Ja. Der er mange mennesker, der også siger, at du er pisse irriterende, fordi du afbryder dine gæster. Mm. Du taler for lang tid, du er for langt om at stille et spørgsmål osv. Men du, men du er cool. Og det er vel bevidst. Din ageren på skærmen er vel bevidst, ikke? Jo, det er det vel. Men altså, man længes jo også efter, kan du sige, at blive slået ud af kurs, ikke? Gør du det? Ja, hvis det var slået ud af kurs på den rigtige måde, det ville man jo gerne have. Man ville jo gerne have, det er det jo, altså alt hvad vi laver er jo live, eller det der hedder live on tape. Ja. Og det der med at stå i en situation, hvor du kan ikke kontrollere situationen, det er jo også en leg, ikke? Det er også en leg med at se, hvor meget ud af kontrol kan vi bringe det. Fordi når vi bringer folk ind over for hinanden, enten det er en interviewsituation, hvor jeg interviewer en eller anden, eller det er debattør, der står over for hinanden, så ved vi jo ikke, hvad der kommer på bord. På den måde er det jo ekstremt spændende, ikke? Så det er meget uforudsigeligt. Men coolnessen, tænker du på noget tidspunkt, jeg skal bevare min coolness i de næste 25 eller 28 minutter, hvor lang tid programmet nu var? Ja, gør jeg det? Jeg tror nok, at det, som jeg ligesom styrer efter, det er indholdet. Mm. Hvis jeg ved, hvad programmet handler om, og hvis jeg ikke glemmer det, så er jeg seernes ambassadør. Lige meget hvad der sker, så skal jeg vende tilbage til det hele tiden. Ikke? Ja, sådan har Henrik Skovgaard det muligvis ikke på TV2 Syd. Han regner bare med, eller han går kun efter én ting, og det er at være fucking cool. I udsendelsen 1930 skal vi også en tur direkte til Gråsten. Her er der nemlig western for alle pengene, og der skyldes et rivestævne. Så nu er der cowboyhatte og cowboyheste i lange baner. På gensyn 1930. Det er simpelthen det mest cool, man overhovedet kan forestille. Det er så selvfølgelig ærgerligt, hvis det havde været et rigtig gøb, lige at plukke sig selv i foden først, og så lave den. Men ved du, hvad hemmeligheden er til at lave western-skuespil? Nej. De lavede den science fiction thriller i starten af 70'erne, der hedder Westworld. Ja. Og der er Yul Brynner, der var en stor western-stjerne på det tidspunkt, instruerede en af de unge skuespillere. Fordi hvis du ikke er vant til at affyre et skydevåben, og du gør det, også selvom det er med løs krudt i en western, så vil du blinke hver gang, du skyder. Fordi din krop reagerer på rekylen og på støjen. Men, ja. Så du skal affyre en pistol igen og igen og igen og igen og igen og igen, og så bliver din krop trænet til det. Og til sidst, så kan du spille western-skuespil, og så kan du affyre pistolen uden at blinke. Så det er det, Henrik Skovgaard, han ved? Det er er mange års øvelse. Hans der, test, der, jeg lader faktisk ikke, vi kan lige se, om han blinker. I lange baner. Nej, fuldstændig stift blik. Både der plukker sig i foden og ude i skærmen, kan man så godt sige. Det er træning, det er øvelse. Hvad lærte vi i tv-skolen i dag, Clement? Man lærte alt om western-skuespil i virkeligheden. Lige præcis, det lærte vi også. Og så lærte vi en rolig, forståelig intro. Slap af. Ja. Research, kønt på din gæst. Det har vi også gjort. Det er det her schema, vi altid bruger, når vi har medværter med. Så kan vi lige se, nå, jamen Clement, det han er. Ja, han er ja. Han. Så jeg kan ikke være søster til Mikkel Kessler, for eksempel. Nej, præcis. Og så husk for guds skuld at være cool. På gensyn 1930. Det var tv-skolen. Clemen, du er født i Gentofte, ja. Og så en stor del af din barndom og din teenage-tid brugte du i Aarhus, ikke? Ja. Ja. Hvis nu der kom en vild fremmed person hen til dig og sagde, hallo, Mester Kærsgaard, sjov med... Jeg ved ikke, hvorfor vedkommende lige skulle være fra Asien, men det er ligegyldigt, det kunne være en hvor som helst fra på kloden, ja. Og sagde, vis mig de bedste steder i Aarhus. Ja. Hvad vil du så vise? Hvor vil du så folk hen? Så vil jeg altid starte i den gamle by. Min far var jo direktør i den gamle by. Ikke? Præcis. Og det, der er med den gamle by, er lige meget, hvornår det er på året, og lige meget om det sner eller regner, eller solen skinner, så er den gamle by fantastisk at starte. Ja. Ja. Den gamle by, hak ved den. Hvor vil du ellers tage hen? Jamen, så tror jeg, vil tage dem ned gennem Latinakvarteret i Aarhus. Ja. Kender du Latinakvarteret? Ja, der er to veje, ikke? Altså, det er to gader. Jo. Ja, og så kalder man Latinakvarteret, bare fordi det er lidt gammelt. Guldsmedegade. Klostergade, stræde hedder den det? Jamen, der er flere end det, der er graven og så videre. Ja, men det er perfekt. Ja. Så den gamle by,
Jeg kan høre, at jeg anbefaler at gå ind og se 70'er-udstillingen. Den er helt genial. Ja. Og Latinerkvarteret, ikke? Ja, jo. Hvad med stadion? Jeg tror simpelthen, at jeg vil tage folk ud på stadion. Altså det gamle stadion? Ja, det gode det gamle. Det der fascistuide stadion, der ligger ude i... Ja, det, der er lidt OL... Ja, det er bygget... Der er lidt OL i 30'erne over der er lidt, det. Ja, det er der sgu. Det er der. Ja. Men det er faktisk det fuldstændig modsatte, der foregår derude. Jeg har haft idrætstimer på det stadion. Er det rigtigt? Ja, ja, ja. Men det modsatte af fasciststadion, der foregår derude i øjeblikket, tværtimod. Mere end 500 flygtninge var inviteret til fodbold, og de gjorde, hvad de kunne for at støtte hjemmeholdet. En flok flygtninge fra hele Østjylland er på vej ind til det, der for de fleste vedkommende er den første tur ind og se en fodboldkamp. Sådan er det. Jeg kan sige, at det er AGF, og det hedder FU Aarhus, Aftenskolen i Aarhus, ja. Har simpelthen inviteret flygtninge i nærområdet, eller ja, dumt udtryk, i lokalområdet til fodboldkamp, ja. Og 500 er tilmeldt sig. Ja. Og du kunne sikkert tage med den gamle by. Du kunne tage med Latinokvarteret, ja. Du kunne tage med hvor som helst den i Aarhus. Så AGF er begyndt at importere tilhængere fra uddannelsen? Ja, simpelthen. Men White Pride er nok ikke glad for det, kan man sige. Men prøv at høre, det har den bedste effekt. Jeg tror intet andet i Aarhus end fodbold kunne gøre folk så glade som ham her. På plads på stadion er også familien Hassan. We are neighbor of August because we are living in Riumgaard. Very, very nice match. Yeah, yeah. Especially the white almost is winner today. We are winner. We are winner 3-0. So almost is the best. It's the best day. Today. Yeah. Thank you very much. Er det ikke fantastisk? Valit Hassan hedder han, og han står også i rammen i dag. Du, det er altså sådan der. Ja. Hvis du viser det frem næste gang. Hvis der er nogen, der overhovedet kommer og spørger, hvad skal vi se i Aarhus, så tager du med ud på stadion. Jeg tror også, man skal komme fra en meget traumatiseret baggrund for at vise en sådan begejstring for AGF. Clement, du kan vinde en kop nu. Ja. Og det kan du i quizzen, det hedder Apropos Navne. Og det, der sker nu, det er, at jeg præsenterer dig for tre personer, ja. Som selvfølgelig har et navn. Ja. Og deres navn passer på en eller anden måde til deres jobtitel, hvad de laver, hvor de er osv. Ja. Deraf apropos navne. Er du med? Ja, helt med. To rigtige ud af tre mulige. En kop på vej ja, hjem til Kasser Kærskov. Er du klar? Ja, fuldstændig. Nu kan du huske, hvad min krav var for at være med i programmet sidste gang? Det var for at få en kop, ikke? Det var, at vi skulle spille At The Street. Og det gjorde vi sgu og det da også. Det gjorde vi, ja. Ja, og du var god til det, ikke? Også til det. Nej, det gik vist okay. Jeg kom i hvert fald hjem med en kop. Jeg ved ikke, om det er det, jeg kom hjem med en. Men det gør du muligvis også i dag. Ja. Her kommer den første. Du skal møde Carsten. Han er Helsingør-fan af fodbold, meget på brug. Og vi møder ham på en pop efter en fodboldkamp. Men han har også lyst fiskerskiber. Spørgsmålet er, hvad han hedder til efternavn. Kort efter kampen er slut, er de lokale fodboldfans tilbage på bodegaen for at skylle resultatet ned. Jeg synes, det var super godt af Helsingør. Og at vi så brænder et straffespark. Det er Carsten, lystfiskerskipper, og lejen hedder apropos navne. Hvad er hans efternavn, Clemens? Sild. Du kunne ikke være meget tættere på. For han hedder Carsten Fisk. Nej. Jo, det hedder han sgu. Det hedder han simpelthen. Ja, okay. Ja, men det er sgu næsten et halvt point, det vil jeg sige. Nå, jeg skriver et halvt point. Ja. Nu skal du møde den næste. Jeg ved, du ikke ser så meget fjernsyn nu, som vi snakker om andet end Natholdet. Nej. Så derved ser du heller ikke TV2 fri, vel? Nej. Nu skal du møde Lene, hun er værd på... Jeg har set det med motorsaven, fordi det viste i... Ja, det er rigtigt. Også et godt klip. Der kunne Lene godt have været med. Lene, hun er værd på TV2 fri. Men I plejer også at speede det op, så man kan se altså 8-12 timer af TV2 fri på de der... På cirka 30 sekunder, ja. Og du er ikke rigtig gået glip af noget, kan man sige. Her er Lene. Det er miljøet, hun befinder sig i, der måske kan give dig et hint til, hvad hendes navn er. Jeg har aftalt at mødes med Daniel her på Ryan's Pub midt i Odense. Sidst jeg så ham, der afleverede jeg en kæmpe stak breve til ham. Der sidder Lene på en pub i Odense. Ja. Men hvad hedder hun til efternavn? Ja, hvad hedder hun pub? Nej, okay, det vil være fedt. Det hun. Bar? Lene Bar? Nej, det vil heller ikke være rigtigt, vel? Det er til julefrosten. det er da svært, det ved jeg ikke. På en bar i Odense. Hvad får ligger der noget i Odense? Nej, der er ikke noget. Okay, der er ikke noget. Det er simpelthen bare det miljø, hun befinder sig i. Det er det miljø, hun befinder sig i. Man kan jo ikke hedde øl. Jo, det kan man. Jo, det kan man faktisk godt. Lene Øl? Nå, ja. Bier?
Ja! Bier! Lene, tæt på Bayer! Ja, ej, men den får du, Clement. Den får du sgu. Så får du. Den får du. Jeg synes, du er meget generøs. Jeg er meget sød ved dig, faktisk. Jeg er desideret sød. Men det er kun fordi, du gav mig billigst mere. Men jeg ved, du kun ser natholdet, og så bliver jeg så glad indeni. Sidste klip. Ja. Mød Niels Petter. Han er vild med roser. Ja. Plantet over 1000 roser i baghaven i Ørum ved Viborg. Er ikke plads til flere roser nu, siger min kone. Niels Petter, forfatter og rosenentusiast. Spørgsmålet er, hvad hans navn er. Knup! Niels Petter Knup. Det lyder som om, det er noget, man skal gå til lægen med. Ja. Men det er ikke et dumt bud. Det er ikke det rigtige bud, kan jeg sige. For han hedder Thornberg. Thornberg. Niels Petter Knup. Jeg mangler et halvt point i at få en kop. Ja. Ja. Er der, kan jeg gøre noget for at optjene det halve point, eller det næste gang? Eller hvordan? Det er til julefrokost. Men ja, okay. Vi kigger på det efter det programmet. Det var apropos navn. Det er selvfølgelig din kop, Clement. Selvfølgelig er det. Nå, er det det? Det skal du da have. Det er da deltagerhonoraret for at være med. Er det det? Clement, over på DR er det stadigvæk sådan, at du får breve fra resten af seer, der skriver, dit ræve røde svin, jeg betaler din licens. Kan du så lade være med at være så ondskabsfuld ved dem, du interviewer? Kærlig hilsen, mor. Ja, kærlig hilsen, mor. Nej, jo, ja, jo, men også nogen fra den anden side, kan du sige. Ikke? Okay, ja. Så de agerer ud efter dig. Så har du været efter deres yndlingspolitikere, og så er det dig, der er ræverød. Eller? Ja. Fordi det mediebillede, tror jeg stadigvæk er sådan, at det er de ræverøde, og vi er de kolde sorte på TV2. Fox News, rent Fox News. Lige til højre for Fox News. Jeg er lige lidt ude på højre kanten, ikke? Ja. Jeg vil godt give dig godt fif. Ja. Hvis du kunne tænke dig at lade din egen politisk overbevisning en dag skinne igennem, eller din egen hvad kan man sige, mening om en sag skinne igennem, så skal du bare lave det, man i fagsprog kalder en Mette Vibe Utzon-løsning. Mm-hmm. Man kan altid lade sin holdning komme frem, hvis man dækker dem ind i en rigtig lorte historie. Hvad har du sagt? Ja, prøv at se her. En dyreart, som hidtil har været ukendt i den danske natur, breder sig nemlig nu ganske kraftigt. Problemet med den uskyldigt udseende lille hjort er, at den formerer sig eksplosivt, og den gør store indhug på skovbundens planter, og altså dermed er en konkurrent til de hjorte, som allerede lever herhjemme. Men det minder på en måde, en eller anden måde, også lidt om en politisk debat, vi også har herhjemme, sidder jeg nu og tænker. Men det er hjorte. Boom! Ja, jeg kan ikke huske, den hedder. Hvad fanden var det, den der Munchak-hjorten, som formerer sig eksplosivt, kommer udefra og truer de oprindelige danske hjorte. Ja, det kan jo være dyrevelfærdsdebatten, hun snakker. Ja, det kan det jo naturligvis godt være. Men der kan man lige flette den ind. Men hun har jo også trådt sin barnesolisko på DRD. Så nu kommer hun herover hos os med sit ræverøde bagl. Mm. Og forfittet det ind på TV2's newsfladen. Ja. Ja. Okay. Men så er det jo godt, at du kan give hende igen, ikke? Hvis man bare sørger for altid at dele sol og vind lige. Ja. 50-50, fuldstændig straight. Men hvordan fanden gør man det op? Så det har vi folk til. Så giver du jo måske 50% af tiden udtryk for din egen mening. Nå ja, det kan selvfølgelig godt være. Og på den måde er vi jernvasket på en eller anden måde. Det kunne være. Clement, hvem er gæster i Vi ses hos Clement på søndag? Det er et godt spørgsmål. Det er ikke fastlagt på nuværende tidspunkt. Okay, hvornår er det, I finder ud af, hvem der skal være med i dine programmer? Altså. Jamen, det gør vi jo sent af hensyn til aktualiteten, ikke? Hvem kunne det være? Hvem har markeret sig ind til de første par dage og ugen indtil videre? Jamen, forsvarsminister Peter Christensen, for eksempel, har vi ikke set være ude i et stort interview endnu. Han ville være et godt bud på en gæst, ikke? Ja. Han har også delt oprydning. Thure Lindhardt? En af landets største stjerner, altid aktuel. Ham og det kunne være to. Jesper Christensen, har I nogensinde prøvet at få ham ind? Det er også et godt bud. Ja. Ham vil vi gerne se. Han siger jo nej altid. Han er min drømmegæst i programmet her. Mm. Han siger nej altid. Jeg skrev til ham i sæson 1, så skrev jeg, kære Jesper. Ja. Jeg har engang interviewet ham. Jeg har interviewet ham flere gange. To gange. Ja, det er faktisk flere gange. Ja. Meget, meget rar mand. Ustyrligt dejligt selskab. Og så skrev han tilbage til mig. Kære Anders, det tror jeg ikke, jeg vil være god til. Og du skal aldrig mere skrive til mig. Nej. K.H. Jesper. Skriver du selv til gæsterne? Ja, det gjorde jeg den dag. Den du har ikke selv skrevet til mig? Nej, jeg er folk til nu, jo. Ja, okay. Det var dengang. Okay. Ja. Hey, det var en fornøjelse. Det var det. Tak fordi du kom. Skal vi udstede en fælles invitation til Jesper Christensen? Ja, det kan vi godt. Så sender vi også sammen den dag. Det tror jeg, vi gør. Vi må sende ham en fælles indbydelse, ikke? Jesper, Os tre. Det er det. Det vil være et dejligt program. Ja. I morgen bliver det også et dejligt program. Jan Gindberg er medvært, og på torsdag er det Rune Klan. Tak for jer. Så nu er der cowboyhatte og cowboyheste i lange baner.
Skovgaard. Henrik Skovgaard.